tvivler på, om hun har det store sus i sit liv. Sin livsstil er det måtte kursus. For hun har været på kurbad det sidste stykke tid, og det har vi jo fundet ud af. Men får hun et sus? Det vil vi godt spørge om. Lady Gaga, får du et sus, hver gang du har været på kur? Nej, jeg får et gennemtrækkende chok hernede. Ja, jeg ved det. Men jeg tænkte faktisk, om jeg kunne synge min sang Just Dance. Men min danser, fordi hun sidder faktisk og keder sig derovre. Okay. Jeg vil jonglere lidt med æg. Ved du hvad, nej, jeg vil godt have min æg tilbage. Og det andet, det sidste æg, hvor det er blevet af. Det spiste jeg. Nej, det springer ud af numsen på dig. Nu synes jeg faktisk, at danseren og Lady Gaga skal gå op og synge Just Dance. Og så holder jeg lige helt ud imens. Nej, det jeg havde et eller andet. Jeg skal lige sminkes, ja. Prøv lige at vente et øjeblik. Okay, tilbage til mig. Jeg er stadig samme hippie, som hedder Yrsa fra Økopartiet. Og min hat er den ikke bare sej. Jeg elsker den seriøst. Okay, jeg spiller et teater med dem fra hippieklubben, ikke? Og det er ikke noget, vel? Men vi skal rolle i morgen, ikke? Og jeg tror så virkelig, at jeg får hovedrollen som hippien Gurli. Seriøst, jeg tror altså virkelig, at Bruce, hun bliver nummer 2. At hun kun bliver Aladdin, og så kan jeg faktisk. Og hvis hun bliver hippien Gurli, så bliver jeg så sur, at jeg kunne smadre min kameraman. Og vi fandt så ud af, at vi har så fundet ud af, at Lady Gaga, hun snakker, når hun er i backstage. Og vi har fundet ud af, at Hyper Bamse ikke kan være hyper på opera. Det synes Bamse, det synes vi ikke så meget om. Vi vender tilbage på reklamen. Og ved I hvad? Jeg tror faktisk, vi vender tilbage efter reklamerne. Hej så. Du tror sikkert, at Tivoli er kedeligt. Så har du ret. Men har du prøvet vores nye balsam? Hvor er balsam nu, ved jeg ikke? Den er her. Det er vores Shining balsam. Ja, vores Shining balsam! Lady Gaga er klar. Som en hue.